God dag og velkommen til NG News. Dagens første nyhed, den omhandler kunstig intelligens. Flere forskninger viser nemlig, at brugen af ChatGPT er steget markant i folkeskolen og i gymnasiet. Flere lærere oplever, at det er svært at kunne kende forskel på, hvad der er skrevet af en chatbot og hvad der er skrevet af eleven selv. Vi har derfor valgt at tage fat i en lærer ude på Tarup skole og en kommende lærer fra UCL i Odense. Nej, jeg oplever det ikke som et problem, men jeg tænker, at der godt kan komme et problem ved, at der er nogen, der tænker, at nu er jeg fri for at tænke selv og for at lave noget selv. Vi tilrettelægger en undervisning, hvor det er, at det ikke er enten nødvendigt at bruge AI, eller hvis det er en mulighed, at man bruger det, så vil jeg altid opfordre dem til at gøre det på en konstruktiv måde først, fordi så snyder de ikke mig. Altså, jeg tror, det er vigtigt at sige, at AI skal ikke bruges som et redskab til, at man kan snyde læreren. Det skal bruges til et redskab til, at man kan blive dygtigere i fællesskab med den opgave, man ligesom har. Selve UCL, altså læreren, som klæder ikke en lærer godt nok på til at ligesom tage højde for AI. Vi har desuden også taget fat i en elev ude på Nordfyns Gymnasium. Altså i forhold til sådan afleveringer og opgaver, så gider jeg ikke rigtig at skrive det selv, så jeg går bare lige med sammen ChatGPT, også med opgaver og får det bare lidt skrevet. Og det er jo meget nemmere, fordi så bruger jeg bare sådan måske 2 timer i stedet for 6 timer om dagen, og det er jo meget nemmere. Ja, når teamet starter, det første vi gør, det er, at vi sender lige min ven, Copilot eller ChatGPT. Og så hvis læreren stiller spørgsmål, så stiller vi spørgsmål ind på ChatGPT, for vi forstår det åbenlyst ikke selv. Fordi at ChatGPT er det eneste, det er min hjerne. Jeg har ikke nogen hjerne andet end ChatGPT. Det var alt for nyhederne denne gang. Nu går vi videre til sporten.